see trees of green, red roses too. I see them blue. Det er godt. Jamen, jeg vil prøve at fortælle lidt om et begreb, vi har i potning, som vi kalder gips. Og det er ikke alle, der lider det her, men der er faktisk flere, end man tror, der lider af det. Og gips, det er noget, der rammer folk, som ofte har spillet golf i rigtig mange år. Og så lige pludselig, så bliver det et stort problem at få sådan et pot, som er lige på omkring en meter og nogle gange kortere, til at falde ned i hullet. Gips, det er faktisk en mental blokering. Og det, der sker, det er, at når man har ført potteren tilbage, så ligesom om så låser det hele, så kan man ikke rigtig få potteren med ned igennem, og når endelig den kommer, så bliver det nærmest dit ryg. Jeg har faktisk gennem min tid som træner stødt på en hel del, der lider af det. Og det har interesseret mig en hel del i det her, også en af dem, der som faktisk lider af det, har gjort det rigtig mange år, også igennem min turneringskarriere. Og det er klart, at hvis man lige pludselig ikke kan få sådan et pot i hul på en meter, jamen så er det ligesom om, at så bliver det altså rigtig svært at komme rundt ude på banen. Fordi alle de lange slag og indspil osv., det bliver lige pludselig lige meget, hvis ikke man kan få den længde i. Og så det har jeg selvfølgelig interesseret mig en hel del for. Jeg har ikke rigtig kunne finde noget hjælp nogen steder, så man er ligesom lidt overladt til sig selv. Jeg har kommet meget i USA, og hver gang jeg har været sammen med nogle af de her potteguruer, som er derovre, og jeg har bragt det på bane, så det eneste, jeg har fået tilbage, det er bare, at de siger uha. Så jeg har selvfølgelig selv prøvet at finde ud af, hvad kan vi gøre ved det. Det ofte starter med, og hvor man faktisk kan se symptomerne på folk, det er, at den højre hånd, i det øjeblik, den fører potterne ind igennem, så begynder den nærmest at ryste, som det her. Og det vil sige, at der skal jo ikke meget rystelse til, før så vender slagfladen forkert dernede. Nu er det ikke sådan, at jeg har opfundet det her, men man har nok set på turen, at der er nogen, de gør det. I stedet for, at de holder sådan her med højre hånd på potteren, at så vender de rundt på højre hånd, så den kommer til at vende sådan her. Og det har jeg så faktisk erfaret, at det er noget, der kan hjælpe rigtig mange mennesker at tage fat på den måde her. Jeg holder de to pegefingeren og langefingeren ovenpå, og så bare lige støtter med tommelfingeren nedenunder. Og det gør, at selvom denne hånd begynder at ryste, så kan den ikke komme til at ryste slagfladen ud af målet. Så selvom den ryster, så sker der ikke rigtig noget ved potter slagfladen. Så det vil sige, så kan jeg hele tiden holde slagfladen mod målet. Og jeg ved ikke, jeg kan ikke forklare, hvorfor det næsten altid er højre hånd, der gør det, men det er det faktisk. Det er der, man ser de første symptomer. Og hvis ikke man får gjort noget videre ved det, jamen så breder det sig også efterhånden til de længere pot. Man kan så sige, jamen kan man ikke, er det ikke bare et spørgsmål om at stå og træne det, så det til sidst stopper, og man føler sig sikker på det? Ja, men sådan fungerer det ikke, fordi det er sjældent, at det her det sker på pottinggrinen. Det sker først, når vi kommer ud på banen, og vi virkelig har presset. Så er det den her, den begynder at lave nogle ting. Og for nogle mennesker, der er det så galt, så jeg har set nogen, der lider så meget af det, så når de har ført potteren tilbage og skal igennem, så løber de helt væk fra bolden. Så det er gælder simpelthen om at finde en måde at holde på, og der har jeg min erfaring, det er at holde på den måde her. Det gør, at så har man altså større succes med at holde slagfladen mod målet hele tiden. Så selvom den begynder at spjætte lidt, så sker der ikke så meget ved det. Så det er et råd for dem, som lider af gips. I see trees of green, red roses too. I see them blue. And I think to myself, what a wonderful world.